Hej, det er Jesper Bergstrøm. Se, den her lille video, den har jeg lavet specielt til dig, fordi at jeg har været selvstændig i 20 år, og jeg mener, at noget af det aller vigtigste, man skal være opmærksom på, når man skal være selvstændig, det er mental styrke. Det vil sige, at du er stærkt mentalt, og det vil de fleste synes, de er. Men hvis du er stærkt mentalt, så vil du klare dig langt bedre end alle mulige andre selvstændige, der ikke er det. Fordi at 80% af en succes, det er psykologi. Og jeg har lavet tusindvis af foredrag. Og jeg har coachet hundredvis af iværksættere og folk, der skal starte selvstændige osv. Og jeg har bare fundet ud af, at lige meget hvor mange kompetencer man har, lige meget hvor meget man ved om sine produkter, lige meget hvor fagligt stærk man er, lige meget hvor godt et produkt man har, hvis man ikke er ukuelig, hvis man ikke har en pissegod selvtillid og et godt selvværd, hvis man ikke er modig, hvis man ikke er bange for at få afvisninger, hvis man er topmotiveret hver dag, hvis man er flittig, hvis man er produktiv, så er det alle de der ting, der er meget, meget, meget vigtigere end at være faglig kompetent. Selvfølgelig er det rigtig vigtigt at være faglig kompetent, men den mentale styrke, altså din egen psykologi, det er noget af det allervigtigste. Og det er det, der gør, at når man starter en forretning i dag, så viser statistikkerne, at om et år, der er 50% af virksomhederne, de er lukket ned. De er der simpelthen ikke mere. Om 5 år, der er 80% af virksomhederne lukket ned. Og om 10 år, der er 96% af alle de virksomheder, der starter i dag, de er simpelthen lukket ned. De er væk. De er der ikke mere. Og så er der 4% tilbage. Og det er ikke engang sikkert, at det går godt for dem, der er tilbage. De er der bare. Så du skal virkelig, virkelig tænke over, hvad det er helt konkret, der gør, at nogle mennesker får succes, og andre folk ikke får succes. Og det vil jeg fortælle lidt om nu, og give dig nogle små værktøjer, nogle tips og tricks, du kan bruge i din egen hverdag. Se, det her er en model, der illustrerer rigtig godt, hvad der skal til for at nå vores mål i livet. Det er en model, hvor de her fire cirkler, de hænger sammen. Det vil sige, at hvis du får en tanke, så påvirker det også dit humør, altså dine følelser, dine kropslige reaktioner, det er dit energiniveau osv., dit immunforsvar og dine celler og alt muligt, og din adfærd. Og adfærden, det er jo det, der er med til, at vi når vores mål. Så man kan sige, hvis du skal nå et mål, så skal du tænke over, hvad er din adfærd. Nogle gange skal du måske gøre noget mere, end du plejer at gøre for at nå et mål. Nogle gange skal du gøre nogle anderledes ting, end du plejer for at nå et mål. Og andre gange skal du gøre noget helt tredje. Men vores adfærd, det er to ting. Det er faktisk tre ting, men to ting sådan helt overordnet. Den ene ting, det er, hvad du gør. Og den anden ting, det er, hvad du siger. Og det er det, der er hele forudsætning for at komme i mål, det er, at man skal gøre noget, eller man skal sige noget, man skal kommunikere på en eller anden måde. Men det, der er interessant her, det er, at en af de ting, der blandt andet er med til at styre vores adfærd, det er vores tanker, og det er der, det bliver interessant, fordi det er ikke for sjovt, at man i sportens verden har mentaltrænere, der hjælper sportsfolkens tanker med at være helt optimale, og sørge for, at de tænker de rigtige ting. Sørg for, at de er gode til at håndtere, hvis det ikke lige går, som de forventer. Eller sørg for, at de har god selvværd og godt selvtillid. De er modige, de er ikke bange, de går ikke og bekymrer sig osv. Hvis de gør det, så skal man arbejde med det. Og det er jo det, der gør, at nogle sportsfolk siger, at jeg havde en dårlig dag. Altså fordi sådan som Ronaldo, der er en af verdens bedste fodboldspillere, men han kan jo sagtens have en dårlig dag, selvom han har super gode kompetencer. Verdens dygtigste sælger kan have en dårlig dag. Verdens dygtigste leder kan have en dårlig dag. Og når man har en dårlig dag, så er det ikke ens betydet med, at dine faglige kompetencer, de er ikke bare forsvundet. De forsvinder ikke i løbet af natten. Men du kan ikke hive dem frem. Du kan sgu ikke bruge dem. Der er nogle ting, der blokerer dig. Der er noget, der gør, at det bliver svært for dig, hvis du har nogle svære tanker. Det har de fleste mennesker. For det viser sig faktisk, at vi har 60.000 tanker i døgnet. 60.000 tanker i døgnet. Det svarer til altså at have en tanke hver halvandet sekund eller deromkring. Det er fuldstændig vanvittigt. Det kører bare i hovedet på os hele tiden. Og de fleste tanker, vi har, det er ikke noget, vi er bevidst om. Det er faktisk nogle tanker, der bare kommer helt af sig selv. Det er ubevidste tanker. Det vil sige, at vi kan have vores tanker, der er ubevidste. Det vil sige, at de kører bare hele tiden. Du kan have nogle tanker, der er bevidste. Det vil sige, nogle tanker, du er klar over, du har. Nogle tanker, du har lige nu. Hvor du sidder og tænker, jeg tænker sådan og sådan og sådan, jeg tænker sådan og sådan og sådan. Så er du bevidst om dine tanker. Men største delen af vores tanker, de er ubevidste. Det vil sige, at du slet ikke klar over, at du har dem. Og det, der er interessant, det er, at 80% af den måde, gennemsnitsmennesket tænker på, der er det altså sådan, at 80% af de tanker, vi har, de er negative.
Og når jeg siger negative tanker, så er det nogle tanker, der ikke hjælper os med at komme i mål. Det er for eksempel, hvis man skal lave et salg som selvstændig, og så man siger, men jeg ved heller ikke rigtigt, om jeg kan lide at ringe, fordi tænk hvis nu, at de har valgt en anden end mig, og så skal jeg jo have en afvisning, eller hvad hvis jeg trænger mig på, eller jeg kan ikke lide at sælge, for jeg er lidt for pushy, og salg det er ikke lige mig, osv. Så du kan se, at altså, du vil måske gerne lave et salg, øge din indtjening, have nogle nye kunder, men der er noget i dit hoved, der er en lille stemme, der hele tiden arbejder imod dig, og der fortæller dig, at du er ikke god nok, eller det lykkes nok aldrig, eller nej, det skal du ikke gøre, eller nej, det er også farligt, eller, og så får man en masse overspringshandling, og man får måske en masse frygt, man bliver pessimistisk, man bliver perfektionistisk. Hvis man er perfektionistisk, så er det fordi, man gerne vil have, at alt skal være godt, og når man gerne vil have, at alt skal være godt, så er det meget ofte, fordi man er bange for, at det går skidt. Det vil sige, at man frygter faktisk den der afvisning. Så derfor så er det ret vigtigt at være opmærksom på, hvad du tænker og hvor stærkt du er mentalt. For det igen, som jeg sagde før, det er ikke nok bare at have en masse faglige kompetencer, hvis du ikke er mentalt stærk. Det gør også, at du får nedsat energi, og du får en masse dårlige følelser, du går og bliver bange, du frygter noget, du bliver ked af det, du bliver måske vred, du bliver frustreret osv. Så det, der er vigtigt her at være opmærksom på, det er, når du gerne vil nå dit mål i din fremtid, hvad du nu har sat dig for mål, så skal du tænke på, så skal du have en optimal adfærd. Du skal have en adfærd, der hjælper dig med at komme i mål. Du skal gøre noget, du skal tage action på nogle ting. Det betyder også, at du skal have de rette tanker og de rette følelser. Og den rette kropslige tilstand, fordi man kan sige, en ting er, jamen, jeg har et mål, og jeg synes også, jeg gør de rigtige ting, men på min krop, jeg er nede på energi, jeg er så træt. Når jeg vågner om morgenen, så er jeg træt, og jeg er lidt ugidelig, jeg føler mig også lidt demotiveret, og jeg er ikke rigtig den bedste version af mig selv. Og det betyder jo også, at hvis du har energien, så performer du også langt bedre, end hvis du ikke har energien. Det er jo klart, fordi at hvis du har en to-do-liste, der er så lang her, jamen hvis du ikke har noget energi, så når du kun punkt nummer 1, og så er du helt udmattet bagefter. Og derfor så er det ekstremt vigtigt at være opmærksom på, at du skal lære at mestre dine tanker og følelser, og din kropslige tilstand, og din adfærd. Fordi ellers er det meget, meget svært at komme i mål. Fordi hvis nu det var så nemt bare at være selvstændig, og bare få succes, så vil alle jo få succes. Og igen, altså, efter 10 år, der er 4% tilbage. Så alle kan ikke bare få succes. Altså, man ved jo også i Danmark, at hvis man... Hvis man tjener mere end 1,2 millioner kroner om året, så ligger du i top 1% i Danmark. Det vil sige, at der er 99% af dem, der bor i Danmark, der ikke gør det. Det vil sige, at hvis du skal være i top 1%, så skal du gøre nogle anderledes ting, eller mere, eller klogere, eller tænke anderledes end 99% af alle de andre. Det kræver altså noget. Det er ikke bare alle, der kan gøre det. Derfor skal du altså være mentalt stærk. Og jeg kan se på mange af mine coachingforløb, for eksempel mine mentorforløb, at mange mennesker, de har en masse kompetencer. De ved hvordan, i princippet, hvordan man skal tage telefonen og ringe, eller de ved også, hvordan man laver produkter, og de ved også lidt om marketing, og de ved en masse om deres egne faglige kompetencer. Men det, jeg kan se på alle mine mentorforløb blandt andet, det er, at det, der bremser folk, det er flere ting. Et, de kan ikke få fingeren ud. Der er et eller andet, der holder dem tilbage. Det kan være, at de er demotiverede. Det kan være, at der er noget, de er bange for, at det skal opnå. De laver overspringshandlinger. De er ikke flittige nok. De tager ikke action på tingene. Og det betyder altså ikke, at man ikke har kompetencerne. Det betyder bare, at rent mentalt, så er der et eller andet, der blokerer dig. Der er noget, du er bange for at opnå. Der er noget, du frygter. Der er et eller andet, der holder dig tilbage. Du har en følelse af, at du ikke er tilstrækkelig, eller at du ikke er god nok, eller hvad tænker alle de andre? Altså, du har dårlig selvværd, eller nedsat selvværd, eller dårlig selvtillid. Og derfor så er min pointe med det her, det er bare, at jeg kan bare se, at det, der gør, at de fleste mennesker i dag, de ikke får succes, de lykkes ikke med det, de rigtig gerne vil, når man er selvstændig. Det kan jeg se på alle dem i min mentorforløb. Det er jo simpelthen bare, at kompetencerne, de er der, men det mentale, de er simpelthen ikke dygtige nok til at håndtere sig selv, til at cope sig selv, til at mestre og bearbejde og takle og håndtere sine egne tanker og følelser. Og det lyder måske meget sådan, tanker og følelser osv. Ja, men det er vigtigt, fordi det gør, at du er mentalt stærk. Og det er det, der er hele fundamentet. Det er det, der er hele fundamentet for, at vi kan gøre det godt. Det skal så også siges, selvfølgelig skal du have de rette strategier. Og selvfølgelig skal du have de rette kompetencer. Det er klart. Det giver sig selv. Du kan ikke bare være super mentalt stærk, og så få succes, hvis du ikke ved en skid om dine produkter, eller din forretning, eller du ikke har en strategi. Det er klart. Selvfølgelig skal du det. Men det er sådan noget, der er ret nemt at gøre. Men det her,
der kan jeg se, det er der, hvor de fleste mennesker, de falder i, de er simpelthen ikke stærke nok mentalt. Og min pointe er bare, at hvis man skal lære sådan noget som det her, så skal man sætte det mentale og alt omkring mindset og coping-strategier, alt omkring selvtid, det skal sættes op i en kontekst af din forretning. Det nytter ikke noget bare at gå til psykolog og så få arbejdet med sit selvværd. Altså hvis det er det, der er problemet, du skal sætte det i en kontekst af din forretning. Du skal sige, hvordan kan jeg bruge det her? Hvordan kan jeg arbejde med mig selv i konteksten af min forretning? I det, jeg gør. Hvordan kan jeg arbejde med min selvtillid, når jeg skal ringe Canvas? Hvordan kan jeg arbejde med min selvtillid, når jeg skal lave videoer? Hvordan kan jeg arbejde med min selvtillid og min selvværd, når jeg skal booste min forretning, når jeg skal være flittig hver dag, eller hvordan kan jeg arbejde med min energi, når jeg har sådan en lang to-do-liste, eller har en masse kedelige opgaver, jeg gider at gøre. For det handler om at holde sig skarp hver dag. Det handler om at kunne motivere sig selv hver dag. Og det er der altså mange mennesker, der ikke kan. Fordi lige så snart de oplever modgang, eller de oplever en afvisning eller noget, så tænker de, uha, det der salg, det er også farligt, fordi nu har jeg fået en afvisning, og puh, det gør fandme ondt, dem skal jeg ikke have flere af, så prøver jeg at lave noget andet. Og så gør man en masse andre ting, så laver man strategi, og man rydder op på sit kontor, og man snakker lidt med en ven eller en veninde, og så laver man overspringshandlinger. Og overspringshandlinger, det er en adfærd. Men den adfærd, den er jo produktet af nogle tanker. Så hvis du for eksempel er smadret bange for at få en afvisning, hvis det er det, der er i sidste ende, fordi det kan godt være, at du sidder og tænker lige nu, jeg er ikke bange for at få en afvisning, men rigtig mange af dem, som jeg har på min mentorforløb, eller folk, jeg coacher, der for eksempel er selvstændige, der skal lave salg, de har en tendens til at gøre alle mulige andre ting, end det, der er vigtigt. Det, der er vigtigt, det er altså at få kunder i butikken, det er at følge op på kunder, det er at lave tilbud, det er at lave præsentationer, og det er at tage fat i folk. Og de gør det ikke, de bruger deres tid på alle mulige andre ting. Fordi de mener, det er vigtigere end salg. Men når man så begynder at grave en lille smule i det, så finder man faktisk ud af, at det ikke fordi, de synes, det er vigtigt, det er bare fordi, de tænker, ja, det er faktisk fordi, jeg kan sgu ikke så godt lide at sælge, fordi hvad nu hvis jeg får den der afvisning og alt det der, bla bla bla. Og så laver man overspringshandlinger. Og de fleste mennesker i dag, eller rigtig mange, de laver overspringshandlinger. Og derfor så vil hele pointen med den her historie og hele den her video, det er at sige til dig, det der, alt det her, det skal du lære. Du skal lære selvfølgelig alle de faglige ting i en forretning, alle de strategiske ting, 100%, det skal man kunne. Men det der, det er noget af det vigtigste. Det er faktisk nogle gange vigtigere end alle de andre ting, for det er det der, der gør, at du tager action. Og en af de ting, som jeg har fundet ud af, der er helt problemet med mennesker, der ikke får succes, det er, at de tager ikke action nok, de er ikke flittige nok, de gør ikke nok, de gør ikke nok indsatser. Og det er simpelthen fordi, hvis man ikke gør nok indsatser, så er det fordi, der er en eller anden blokering der eller der, og primært der. Og det skal man lære at arbejde med. Så jeg har de her mentorforløb, og hvis du er selvstændig, iværksætter, du har gang i din forretning, bare gerne vil booste osv., så kan du tage fat i mig, og du kan klikke på linket, der er lige her ved videoen, og så kan du tage kontakt til mig og lige skrive til mig, så ringer jeg dig op, og så kan vi tage en snak. Det kan være, jeg kan hjælpe dig. Det kan også være, jeg ikke kan hjælpe dig. Hvis jeg kan hjælpe dig, så er det fedt. Hvis jeg ikke kan, så har vi fået en hyggelig snak. Så klik på linket og tag fat i mig, og så tager vi en snak. Vi ses.